Hej, den her video vil vi fokusere på at arbejde frem med stillingen Mermaid Pose. Så det er en masse hofteåbner, både forsiden, bagsiden, siden af hofterne. Så i det hele taget et flow, hvor vi fokuserer virkelig meget på hofterne. Mermaid Pose er en meget, meget dyb hofteåbner. Det er også en dyb bagoverbøjning, så vi selvfølgelig også inkorporerer nogle bagoverbøjninger i vores flow. Så start, og men forsigtigt, og meget forsigtigt, og forresten til at starte med, en god idé, hvis du har en blok, eller hvis du ikke har en blok, så kan et tæppe også bruges. Det kommer vi til at få brug for, hvis det er, at vi har brug for lidt ekstra support i stillingen. Men for nu skal vi til siden, og så starter vi meget forsigtigt, som jeg sagde det før, i pigeon pose. Så hvis du starter her med at finde en kort down dog, og så træk dit højre knæ op til dit højre håndled. Toppen af foden på venstre ben ned mod gulvet. Og så her, fordi vi måske ikke lige er helt klar til det nu, vi har ikke lige fået varmet musklerne op endnu, så lad være med at gå hele vejen ned. Så start her med at komme ned på underarmene. Sørg for, at den højre fod her er flexet, så du beskytter knæet. Jo længere du trækker hælen ind mod kroppen, jo mere tilgængelig bliver den her stilling. Men meningen her er, at du skal mærke et stræk på ydersiden af højre hofte, så herovre på den her side. Så se her, om du kan lukke øjnene. Og hvis du er klar til det, så kan du godt komme hele vejen og lægge. Du kan eventuelt placere blokken her under hovedet. Men hvad end du vælger, om du bliver på underarmen, eller om du hviler hovedet her ned mod gulvet eller blokken, så find en variation, hvor du kan slappe af. Hvor du kan slappe af i nakken og i skuldrene. Så det eneste, du koncentrerer dig her om, er om at åbne op i højre hofte. Og mens du ligger her, eller hænger ud på underarmene, så luk øjnene. Og så scan kroppen. Læg mærke til, om der er steder i kroppen, hvor du mærker modstand. Det kunne meget passende være i hoften. Og så prøv at mærke efter, hvad der sker, hvis du giver slip. Det kan være, at du vil opleve, at du kommer en lille smule dybere ind. Næste indånding, løft op på underarmene, dernæst hænderne. Løft venstre knæ op, og stræk højre ben ud. Ryst benet, og placer højre fod i gulvet. Træk venstre knæ op til venstre håndled. Toppen af højre fod ned mod gulvet. Så forsigtigt her. Find et sted, hvor det føles rart igen. Flex den venstre fod. Og så kom ned på underarmene. Luk med det samme øjnene igen.
Og det samme gælder på den her side. Scan kroppen. Mærk efter, hvor du møder modstand. På den næste indånding, kom op. Blokken til siden. Højre knæ op. Og venstre ben tilbage. Ryst benet ud. Placer foden i gulvet. Træd højre fod op mellem hænderne. Drej sidelæns på måtten, så begge fødder er parallelt her med ydersiden af måtten. Brug eventuelt blokken her til at placere foran dig. Så hvis du kan nå med hænderne, det kan også være, at du har 2 blokke. Placer dem således. Brug en indånding her til at løfte halvvejs op. Og så brug en udånding til at folde ind. Så lang stræk her langs indersiden af benene, op på bagsiden af hoften. Så lad med at gå for det dybe stræk her. Men det milde stræk, som langsomt åbner op. Næste indånding kommer op igen. Fødderne en lille smule tættere på hinanden. Bøj ned i knæene. Sænk halebenet ned mod gulvet. Løft op gennem hjertet. Og så svej her fra side til side. Over mod højre. Over mod venstre. Bøj ned. Og højre. Og venstre. Så stræk skiftevis modsatte ben og bøj ned det andet. En gang mere til hver side. Først over mod højre. Og venstre. Tilbage til midten. Parallelle fødder. Sæt dig tilbage. Løft armen op mod loftet. Send halebenet ned mod måtten. Indånding, stræk benene ud. Armene ned langs siden. Bøj over til venstre. Kom hele vejen ned. Op på tæerne på venstre fod. Stræk det højre ben ud. Indånding gennem midten. Højre. Gennem midten. Venstre. Tilbage til midten. Højre. Indånding til venstre. Løft op. Indånding til højre. Den her gang kom hele vejen ned og sæt. Så sæt dig ned på bagdelen. Højre ben foran dig. Stræk højre arm ud foran. Eller på indersiden af højre ben. Og hvis det ikke helt er muligt her, så juster afstanden. Og stræk armen ud foran. Men hæl så tæt på hoften som muligt. Flex venstre fod. Indånding tilbage til midten. Løft op mod venstre.
Sæt dig igen ned på bagdelen. Venstre hæl så tæt på kroppen. Venstre arm foran dig. Ind foran venstre skinneben. Indånding tilbage til midten. Tilbage til parallelle fødder. Sæt dig tilbage. Stræk armen ud op mod loftet. Halebenene ned mod måtten. Løft eventuelt tæerne op mod loftet. Placer tæerne i gulvet. Kom op på tæerne. Halebenene ned mod måtten. Stræk benene ud. Armene ned langs siden og træd op til toppen. Solhilsen af. Hænderne til hjertet. Dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Og udånding gennem munden. En gang til. Dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Og udånding gennem munden. Indånding, løft armen op mod loftet. Stræk armene langt op mod loftet. Måske en lille mikrobagoverbøjning. Og udånding, hænderne til hjertet. Bøj ind. Indånding, løft. Udånding, fold ind. Indånding, løft hele vejen op. Hænderne med op over hovedet. Og udånding, hænderne til hjertet. Indånding, løft. Og udånding, fold ind. Indånding halvvejs op. Og på en udånding bøj knæene, placer hænderne og træd tilbage til planken. Så pres gennem hælene her i planken. Hold albuerne tæt ind til kroppen. Spænd op i maven. På en udånding kom frem på tæerne. Sænk halvvejs ned, chaturanga. Indånding op til up dog. Og udånding tilbage til down dog. Så første reelle down dog her. Hofteviddes afstand mellem fødderne. Pres skiftevis venstre hæl og højre hæl mod gulvet, så du svejer lidt med hoften her. Men sørg for at fordele vægten ligeligt mellem hænderne. Overarmene roterer udad og væk fra kroppen, og underarmene roterer indad mod kroppen. Så kom ind i stilhed. Lad hælene søge mod måtten. Og lad brystet søge ind mod lårene. Så lad hovedet og nakken hænge frit. Indånding højt op på tæerne. Bøj knæene, kig fremad og træd op mod toppen. Indånding halvvejs op. Og på en udånding fold ind. Indånding løft hele vejen op. Hænderne med op over hovedet. Og på en udånding hænderne til hjertet. Indånding løft. Og på en udånding fold ind. Indånding halvvejs op. Og på en udånding lad hoften søge mod gulvet. Løft armen op mod loftet. Chair pose. Så ser man, at du kan komme lynhurtigt lidt hurtigere ned end normalt. I og med at vi allerede har varmet en lille smule op i hoften her. Så tænk langsomt ned. Og kom til sidst hele vejen ned. Om på ryggen og lig. Benene op mod loftet. En lille smule til vores core, så vi kan løfte ryggen ud gennem hele korsettet, så vi får en lang ryg og en lang forside her. Armen op mod loftet. Strækte ben. Navlen ind til rygsøjlen. Indånding løft op. Så hoften løfter. Stræk armen op mod tæerne. Udånding sænk. Indånding løft. Udånding sænk.
Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Udånding, sænk. Vi kører på lidt endnu. Indånding, løft. Udånding, sænk. Træk vejret. Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Udånding, sænk. Den her gang indånding, kom op. Stræk armen op, få fat i tæerne. Udånding, armen mod højre. Indånding tilbage til midten, op mod tæerne. Udånding mod venstre. Indånding op. Udånding mod venstre. Indånding op. Fat på tæerne. Udånding mod venstre. Så stræk det langt her mod venstre. Indånding op mod tæerne. Udånding mod venstre. En gang mere hver side. Indånding op. Udånding venstre. Sidste runde. Indånding op. Udånding venstre. Indånding op. Og udånding venstre sidste gang op mod tæerne. Udånding, armene ned i gulvet. Lad benene blive. På en udånding, sænk højre ben mod gulvet. Kryds benene. Indånding, løft. Udånding venstre. Kryds. Indånding, løft. Udånding højre. Kryds. Indånding, løft. Udånding venstre. Kryds. Indånding, løft. En gang mere på hver side. Udånding højre. Kryds. Indånding, løft. Udånding venstre. Kryds. Og indånding, løft. Knæene ind til brystet. Færdig med kår. Kryds skinnebenene. Kom hele vejen op. Down dog. Dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Og udånding gennem munden. Og så der er et kort øjeblik her, taknemmelig for, at du har et stærkt kår. Udånding frem på tæerne. Planken her. Udånding stik halvvejs ned til chaturanga. Skyd brystet ud igennem armene. Up dog. Dejlig stræk til maven. Så hæng ud i det her endnu. Og udånding tilbage. Indånding højre fod mod loftet. Og på en udånding træk højre knæ op til højre håndled. Så et pigeon pose, som da vi startede. Se om du den her gang kan sænke hoften, den højre side den her gang, lidt længere ned mod gulvet. Måske kan du sågar komme ned og hvile på hoften. Så lidt længere ned her. Så vi arbejder her i den her version på at finde balance. Så start først med fingerspidserne i gulvet. Så luk øjnene for at sætte lidt mere fokus på balancen. Så kan du samtidig med, at du sender højre hofte ned mod gulvet, gør hofterne parallelle. Så samtidig med, at højre hofte søger ned mod gulvet, så venstre hofte i samme retning ned mod gulvet. Så du har fornemmelsen af, at to hofteskåle er lige ud for hinanden på hver sin side. Så hvis du er klar til at sætte lidt mere på, så kan du løfte fingerspidserne fra gulvet, og eventuelt placere dem her på skinnebenet. Ellers så bliv blot på fingerspidserne. Det kan også være, at du løfter hænderne væk fra skinnebenet og op foran hjertet.
Samtidig med at du løfter op gennem hjertet. Gør ryggen lang og ud gennem lænden. To vejrtrækninger endnu. Indånding. Og udånding. Hænderne i gulvet. Venstre knæ op. Højre ben tilbage. Ryst benene ud. Og placer foden i gulvet. Indånding venstre knæ op mod venstre håndled. Flex venstre fod igen, så du beskytter knæet. Og så her. Måske er der forskel på de to sider, så måske er der endnu længere her, til at venstre hofte kan søge mod gulvet. Men se om du kan finde den. Ellers så placer igen blokken under hoften. Så start her på fingerspidserne. Og bring fokus tilbage til det her, vi talte om i starten. Med at scanne kroppen. Se om der er steder, hvor du møder modstand. Hvad sker der, hvis du giver slip her? Hvad sker der, hvis du lader musklen og hoften åben i sit eget tempo? Og hvis du vil sætte mere på, kan du løfte fingerspidserne fra gulvet og placere dem på skinnebenet. Men kan du så samtidig med, at du lader venstre hofte søge mod gulvet, lad højre hofte gøre det samme. Og så kan du sætte hænderne på foran hjertet. Løft op gennem hjertet, gør ryggen lang, ud gennem lænden. Og træk vejret. To udåndinger endnu, eller to vejrtrækninger endnu. Hænderne i gulvet. Løft venstre eller højre knæ op. Send venstre ben tilbage. Ryst benet ud. Begge fødder i gulvet. Down dog. Placer knæene i gulvet. Sæt dig tilbage på skinnebenene. Hvil hænderne mod lårene. Og luk øjnene. Så observer den her fornemmelse, de dybe hofteåbnere har på vores krop. Så den tilstand, de bringer os i, når vi kommer ud af dem. Der kan foregå utrolig meget inde i os, når vi er i den, befinder os i stillingen. Det kan være en masse tanker. En masse tanker om de her steder, vi møder modstand. Det kan være, at vi bliver en lille smule sure på os selv. Eller andre. Men mærk effekten af den ro og den fornemmelse af stilhed, der svømmer ind over kroppen, og kommer ud af den. Og stemmen, der siger, at det var måske en lettelse. Og netop arbejde med de her dybere lag. På de næste indånding, løft op på skinnebenene. Bøj tæerne under. Vi tager et par enkelte runder her. 2 runder af camel pose.
Og hvis du ikke er helt tryg ved at læne dig tilbage og tage fat på hælene, så kan du blot blive her og løfte op gennem hjertet og lade hovedet og nakken hænge. Når vi starter her, nu, sådan der, og placerer hænderne i hoften, så skyder hoften frem. Sørg for, at lårene de roterer indad mod hinanden, så stædekluderne de spreder sig, så du kan slappe af i ballerne. Så frem med hoften, op under ribbenene, løfte op gennem hjertet, og så læn dig langsomt tilbage. Tag fat på hælene, og løft op. Indånding kommer op. Og udånding sæt dig tilbage. Lad det samme hænderne hvile i lårene. Luk øjnene. En vejrtrækning mere. En runde til. Kom op. Og igen tæerne under. Sørg for, at benene er parallelle. Og ligeledes skinnebenene er parallelle. Hænderne til hoften frem. Undgå at klemme ballerne sammen. Hænderne op under ribbenene. Frem med brystkassen op gennem hjertet. Skuldrene væk fra ørerne. Læn dig tilbage. Og tag fat på fødderne. Indånding kommer op. Det sidste, der kommer op, er hovedet og nakken. Og sæt dig tilbage. Dybe vejrtrækninger. Blink øjnene åbne. Rul over på venstre hofte. Sæt om på bagdelen her. Stræk benene ud. Flex begge fødder. Brug en indånding til at løfte op mod loftet. Og så brug en udånding til at folde hen mod benene. Ikke dyb foroverbøjning her. Men mærk her omkring hoften. Det kan være, det er en lille smule anspændt. Vi har lavet masser af den her bevægelse og knap så meget den her bevægelse. Så det er det blot lige for at få bagsiden af benet ned her. På den næste indånding løft op igen. Løft højre knæ op og placer højre knæ op i højre albue. Løft ydersiden af højre fod op i venstre albue. Flex den højre fod. Tag fat her, hvor du kan. Måske bliver det omkring skinnebenet som sådan. Eller omkring hænderne, eller omkring håndledet. Men så om du kan sætte op rank. Flex den venstre fod. Og så rock din skinnebensbaby her. Jeg arbejder her på en lidt dybere hofteåbner. Så sørg for at løfte knæet op, eller skinnebenet op. Og så træk skinnebenet ind mod dig, hvis du vil have lidt dybere stræk. Så langsom bevægelse op og ind. Men tænk hele tiden på at sætte op rank. Så løft gennem hjertet. Så du ikke dumper ned i lænden her. Og når du finder et sted, et godt spot her, så kan du eventuelt holde den, eller lave små rokkebevægelser her på stedet. Giv slip på benet. Venstre fod op i højre albue. Venstre knæ i venstre albue. Flex foden. Og så igen løft knæet op og træk skinnebenet ind. Sæt dig op rank. Og så find spottet her. Løft op, træk ind.
Slip på benet. Kryds skinnebenene. Kom tilbage til down dog. Indånding, løft højre fod mod loftet. Og på en udånding, træd højre fod op mellem hænderne. Venstre knæ i gulvet. Stræk venstre fod ud, så toppen af foden ligger ned mod gulvet. Løft op. Armen op mod loftet. Send hoftebøjerne ned mod gulvet. Så tænk bagoverbøjning, samtidig med at du tænker hofteåbner på forsiden af hoften. Indånding løft. Hænderne i gulvet. Højre ben tilbage. Indånding venstre fod op. Og udånding træd venstre fod op mellem hænderne. Toppen af højre fod mod gulvet. Send hoftebøjerne ned mod måtten. Løft armen op mod loftet. Send hoften mod gulvet. Og tænk bagoverbøjning. Indånding løft. Udånding hænderne i gulvet. Og venstre ben tilbage. Indånding højre fod mod gulvet. Og på en udånding træd højre fod op mellem hænderne. Venstre knæ i gulvet. Løft op. Stræk højre arm om mod venstre hæl. Den roterer her fra taljen, så hele vejen om. Og stræk ned mod hælen. Placer eventuelt toppen af foden mod gulvet. Lidt dybere stræk. Indånding tilbage til midten. Begge hænder mod gulvet. Bøj venstre knæ. Tag fat omkring venstre fod, hvis det er muligt. Højre fingerspidser i gulvet. Dyb stræk her til forsiden af venstre lår. Indånding vi slip. Højre fod tilbage. Indånding venstre fod mod loftet. Udånding venstre fod op mellem hænderne. Kom op igen. Enten toppen af foden mod gulvet, eller tæerne mod gulvet. Dit valg. Løft armen op, og så stræk venstre hånd mod højre hæl. Tænk på her, og twist for taljen. Indånding tilbage. Bøj højre knæ ind. Tag fat omkring foden. Slip igen. Venstre fod tilbage. Indånding løft højre fod mod loftet. Udånding træd højre fod op mellem hænderne. Venstre fod i gulvet. Toppen af venstre fod i gulvet. Begge hænder på indersiden af højre fod. Ryk eventuelt højre fod en lille smule mod højre. Begge hænder fladt i gulvet. Sænk venstre hoftebøjer ned mod gulvet. Bøj venstre knæ ind igen. Tag fat omkring foden. Og så træk venstre hæl ind mod bagdelen. Indånding slip. Tilbage. Indånding venstre fod mod loftet. Og på en udånding træk venstre fod op mellem hænderne. Højre knæ i gulvet. Begge hænder på indersiden af venstre fod. Ryk foden lidt til venstre, så der er plads. Hænderne fladt i gulvet. Bøj højre knæ og tag fat omkring foden. Vi slipper igen.
Venstre fod tilbage. Indånding højre fod mod loftet. Og på en udånding træk højre hæl op. Eller højre knæ. Hælen, det bliver lidt svært. Højre knæ op mod højre håndled. Så find balancen her mellem højre og venstre hofte. Så tænk parallelle hofter igen. Brug en indånding til at løfte. Og brug en udånding til at folde ind. Så fuld pigeon pose her. Næste indånding, kom op igen. Bøj venstre knæ ind. Og se om du kan få fat her på venstre fod. Og det er så her, at blokken bliver en god ting. Den kan du nemlig placere herovre på modsat hofte til at støtte med, så du ikke skal tænke så meget på at balancere. Ellers så kom ned. Det kan også være, at du kan holde balancen. Træk venstre fod ind. Og så stopper du her, hvor du tænker, det er nok for dig. Men ellers så trækker du foden ind, op i underarmen. Find balancen. Igen brug blokken, hvis det er nødvendigt. Løft armen op. Tada! Og giv slip på benet igen. Dyb hofteåbner her. Så fald ind i dit pigeon pose. Hvil hovedet og panden mod måtten. Indånding, kom op. Højre ben tilbage, ryst benet ud, hvis det er nødvendigt. Og så skifter jeg lige side, så du kan se det fra modsatte side her. Så indånding, løft venstre fod mod loftet. Og på en udånding, træk venstre knæ op mod venstre håndled. Så igen her. Find balancen mellem de to sider, venstre hofte og højre hofte. Brug blokken, hvis det er nødvendigt. Det kan være mega udfordrende at skulle finde den her balance, når man først begynder at lege med stillingen. Så er det nok, at man går på den her virkelig dybe hofteåbner. Så bøj højre knæ ind. Tag fat på foden. Og så gå dertil, hvor det er nok for dig. Giv slip. Pigeon pose. Indånding, løft op igen. Kom tilbage til down dog. Toppen af måtten. Begge knæ i gulvet. Tripod headstand i rummet, hvis det er en del af din praksis, ellers så slæg benene op af væggen. Toppen af hovedet i gulvet, hænderne i gulvet, så du kan se fingerspidserne. Så løft op, gå tæerne ind mod kroppen, og placer knæene oven på albuerne. Løft hælene op mod bagdelen. 20 sekunder nu. Kom ud. Knæene i gulvet. Child's pose.
Indånding, løft op. Kom om på ryggen og læg. Så runder vi af med et twist. Vi har allerede lavet dagens bagoverbøjninger, så dem skal vi ikke bekymre os om her til sidst. Kun et lækkert twist. Træk knæene ind til brystet. Kryds venstre ben over højre. Og lad begge knæ falde mod højre. Drej hovedet mod venstre. Venstre skulderhoved i gulvet. Luk gerne øjnene. Indånding tilbage til midten. Knæene ind til brystet. Kryds højre ben over venstre. Og lad begge knæ falde mod venstre. Drej hovedet mod højre. Højre skulder ud i gulvet. Og twist. Indånding tilbage til midten. Begge fødder i gulvet. Og så tag dit shavasana pose her med knæene og benene bøjet. Så lad dine fødder komme ud i lige så bred som din måtte, eller måske en lille smule bredere, og lad knæene falde ind mod hinanden. Lad så skuldrene søge væk fra ørerne og ned mod måtten, så du har fornemmelsen af at åbne op på forsiden af brystet. Hvil bagsiden af hovedet ned mod måtten, og mærk hvordan støtten fra knæene giver hvile til lænden. Hvordan det lige så stille løsner op i lænden. Så lad dine øjenlåg blive tunge. Og lad dem søge dybt ind i hovedet. Åbn munden, så du giver vejrtrækning en fri passage. Og lad tungen falde ned i bunden af munden, så du kan slappe af i kæberne. Og hele vejen ned gennem halsen. Shavasana. På din næste indånding, så langsomt at strække benene ud. Svej først knæene fra side til side. Så stræk det ene ben ud, og det andet. Lad fødderne falde ud til siderne. Rul langsomt over på højre side.
Lad øjnene være lukket og pres dig selv op til en behagelig sidestilling. Så hvil hænderne mod knæene. Og tag en dyb indånding gennem næsen. Og en udånding gennem munden. En gang til. Denne gang indånding gennem næsen. Og samtidig med din udånding, så lader skuldrene krybe væk fra ørerne. Lad dine hænder med hinanden foran hjertet. Og bøj dit hoved i taknemmelighed. I taknemmelighed for den her praksis, som tillader os at udforske sider af os selv. Finde dybde. Og samtidig giver plads til leg. Det er en mulighed, hvor vi kan give os selv fri, og ikke tage os selv for seriøst. Så lad med disse ord læberne krybe op et smil, og tag det her smil med dig, når du træder din yogamat her til aften. Eller hvor du er i din dag, om det er morgen. Namaste.